Hej, jeg laver lige effekt. Velkommen til mig og drengens Asmi-video. Ej, jeg laver den der tegnet. Altså, vi har fået et spørgsmål, som hedder YOLO. Hvad skal I morgen? Og altså, jeg skal ikke noget. I kan bare ansøge på Facebook. Men jeg ved ikke helt, hvad I andre skal, dreng. Ja, jamen, jeg har det sådan lidt på samme måde. Ja. Og Frederik, han har det også. Han skal ud og være hipster. Ja. Næste spørgsmål. Er I forelskede? Ja, i hinanden. Det er simpelthen for lidt, det der. Ja, jeg er forelsket med Kral. Ja, næste spørgsmål. Men ellers så er der ikke. Hvad fanden kommer man stadig med det her? Og så kommer der, hvem kyssede I sidst med at... Din mor. Igen kan jeg kun sige, hvad Kral. Jeg ved ikke helt med de andre drenge. Ja. Jo. Nej, Jeg synes, den her den passer mig. Det er ikke meget sjovt. Kan du få det ginger? Kan det ikke komme ind med krallen? så brønd. Kan det ikke komme? Der er egentlig bare krallen. Jeg ligner smællingen. Slamme. Okay, vi har et spørgsmål mere her. Okay, kom med det. Vil I gerne prøve at være en pige? Hvis ja, hvorfor? Er der nogle specielle grunde? Fordi næsten alle piger gerne vil prøve at stå op og pisse. Så det kunne også være, at I var misundelige Kan over man ikke noget. slukke den i? Vi vil gerne sidde med i en Så dreng. skovpis. Ja. Vi vil gerne det. Jeg gad godt kunne... Så kom nu det nu. Og så falder det. Gad godt... YOLO. YOLO. Nå, det var fucking her. Men Ja, nyt næste spørgsmål. spørgsmål. Lidt det samme herfra. Men Frederik han siger ikke rigtig så meget. Ja, Og så har jeg fået... hvad Er synes I I? ikke lidt nogle tabere? Ja. Jo. Jo. Bestemt. Vi kan ikke komme udenom. Ja. Hold nu op i kikset, dreng. Enig. Ja. Enig. Ja. Spam keder mig. Ja, Spam. Ej, det synes jeg ikke. Så er der Karoline Winther. Så har vi fået et spørgsmål fra Karoline V. 1997. Karoline W. Men jeg ved ikke helt, hvem hun er, men Ja, kender vi dig? hun er jo ikke grim. Nej. Bestemt. Hvad synes I om mig? Altså, Ja. jeg synes faktisk, at du er meget sådan... Altså, du virker sådan meget flink og sådan Ud noget. med replik. Virker som en Du pige. ligger. Grav, du lægger. Altså, Kom med den. du er meget smuk. Og så har du skrevet, at vi ligner lidt Benjamin Lasnier. Det er jo selvfølgelig, Ja. altså på en måde, der er vi meget glade for det, men på en måde, Kig ud til siden. der er vi heller ikke særlig glade for det, fordi så skal vi sidde sådan her på alle vores videoer. Ja. Munden. Han har sådan en helt åben mund. Og så skulle vi også lige flex vores sixpack til sidste video. Men det skal vi nok gøre. Og de det store skal vi ikke, røv. fordi sixpack, det har ikke noget, altså det er bare fordi han er tynd, ikke? Ja. Og sådan noget, det synes jeg bare er turn off. Skinny pack. Ja, så har du sagt, Den vi skal skal danse i underbukser, underbuks. men, Ja, men den tager vi til sidst. Der er ikke så meget plads, vel? Nej. Og så har vi fået nogle hot or not spørgsmål, men Ja. det tror jeg ikke er til os. Så har jeg fået vi har et fra Vivi Huang. Som spørger. Hvad synes I om Vivi Huang? 8. Ja, Desværre. Ja. desværre så kan vi ikke svare på sådan nogle Ja. Du synes, personlige spørgsmål. det var sådan lidt personligt. Så er nogle racistisk. Den ramte os lidt. Altså hun er selvfølgelig meget smuk, ikke? Men jeg synes måske en personlighed, der er måske sådan lidt overgivet. Ej, okay, jeg synes hun er meget sød. Er det ikke lidt kikset at lave en asken i video? Jo. Jo, Ja. enig. Ja. 100%. Hvorfor gør vi det overhovedet? Fordi det kunne være meget sjovt. Men det er ikke så lidt sjovt, som jeg troede, fordi man svarer fucking hurtigt på spørgsmål. Ja. Og man kan ikke engang få smart, ligesom på formspring. Jo. I kan bare skrive smiley i kommentaren. Så er der en, der spørger, hvad vi laver. Asken video. Ja, vi laver sådan en asken video. Fucking dumt spørgsmål, din stupide sol. Jeg kaster mig kral efter. Ja. Fuck dig. Markus han har vist også fået nogle spørgsmål. Vi har fået et, der hedder, er det rigtigt, I laver et cover? Nå, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk har vi rigtigt. glemt. Men vi skal lige finde en sang. Jeg finder lige en sang, så synger Coveret, det kan jo I. Hvis der er mange, der gerne vil have lavet et cover, så kan vi nok godt finde ud af at lave et cover. I skal like vores Kan man ikke se videoer, så nogen, laver vi der et cover. direkte til i på iPhone? Nej. Det er så Hold nu op i kikset, dreng. Enig. Ja, det er nogle 100%. Ja. Jeg har et, hvad lavede I i går? Men Hvad lavede vi i går? vi mangler jo nævnt nogen, du gerne vil lære bedre at kende. Ja. Så prøver jeg lige at gå ind på min Facebook. Og så kigger jeg bare lige ned på ventelisten, ikke? Ja. Anna Winther? Nej.
Anne Fjeldsted? Nej. Anton Buchhav? Ja, Nej. Spotter Asger lige, Havsted? lige Nej. spotter rigtig hurtigt lige der. Cecilie Howie? Ja. Nej. Det er godt, du Hvad mener du, der ligner en mand? Hende er Frida... Nu bliver det bare ledet. Nu er det bare online mobning. Undskyld. Undskyld. Men Hvordan har I det? jeg har sådan... Ja, vi har sådan lidt... Han er sådan lidt Altså, vi har det sådan okay, fordi makrel. vi har makrel og sådan noget. Fint nok. Ja, det er ikke så godt. Jeg elsker det der. Men Hot or Nuts band, de er sådan også... Så måske de udnytter lidt af de famous. Ja, det er sådan lidt træls. Ja. Men Hey, på med nogle effekter. og jeg tænkte faktisk lige på det samme. Direkte. Jo. Ej, nu Vores håndtegn. Kom nu så. trykker jeg sgu på noget. Ej, nu skal du ikke Nej. gøre det der. Vores håndtegn. YOLO. Jeg har øvet dig. Jeg øvede det. Hvem er det bedste FIFA? Og ja, forresten, så vandt jeg over Ravn her 4-1 i FIFA. Det gjorde du Og ikke. jeg var Silkeborg. For jeg var Jeg var AGF, ikke? Silke, og han tabte 4-1. Johan tager med 2. Mange point. Og hvem var det mere, der skåede 2? Rundt Sive. Hold nu kæft. Han tog de dårlige træk. Rundt Sive. Men det er slet ikke det, vi skal diskutere. Nej, det er det faktisk ikke. På ingen måde. Vi har sådan lidt en ny effekt, vi gerne vil vise jer. Hæfte du. Vi har Hvad vil du? den der effekt der. Hvad for en? Ja, den der Hvad for en? fuckfinger. Nej, ja, den er også ret sej. Ja. Den der. Hipsterhue. Hæfte hu. Lasse Panduro har kommenteret dit billede. Ansigtsmaske. Ja. Ej, nu er det usøst. Ja, undskyld, Nu tilbage. holder vi os til spørgsmålet. Ej, den der skal vi lige prøve. Den der. Så. Nu kommer der sådan nogle rammer, det er ret hæftigt. Og det er sødt, det der. Ja. Ja. Wow. Ja, wow. Flåede, det vidste jeg ikke engang, men det her. Hov. Okay, skal vi stoppe den, dreng? Nej, den er ikke færdig endnu.